Hvis der er noget, jeg elsker, så er det kebab. Derfor er jeg på vej ud og hente Anders, Jasmine og Noah. De skal hver vise mig deres yndlingssted, så må den allerbedste kebab vinde. Åben! Åben døren! Hvor er dig? Kom nu, man! Vi skal ind til det første kebabsted. I skal vise mig jeres yndlingskebabber i dag. Starter vi med min. Vi starter med din. Hvor ligger den henne? Albertslund. Vi skal til Albertslund. Mine kebab. Mine kebab hedder det. Du får lov til at lige gå ind og hente tre styks til... Fire, mand. Fire, når jeg er fire. Jeg er fire. Skal jeg ikke spise eller noget? Du skal også spise. Og du får lov til at lave dem, ligesom du har lyst til. Mm. Så det skal være den bestilling, du føler, der er den allerbedste. Jeg er stadig med dig. Ja? Hurtigt ud! Giv mig dit kort, tror du, der er på tænderne, eller hvad? Bro, det er ikke mig, jeg. Du er ikke ret her, ja. Walla, prøv, jeg skal have fire shawarma. Fire shawarma? Ja. Chili, tomat, så der er et dressing hummus chili. Det er mine kebab, Albertslund. Bedste shawarma, tro mig. Glem det der anas, som nogen de kommer med. Ja, det er det bedste. Nå, gutter! Kom med dem! Vi vurderer, gutter, husk det, vi vurderer på smag, vi vurderer på prisen, vi vurderer, hvor meget den griser. Først skal jeg lige høre, hvad koster den. Den koster 35 kroner. 35 kroner for en pizza? Ja. Hvad har du lagt i? Salat, dressing, hummus, chili. Ja. Ikke nogen tomater, ikke nogen agurk, ikke nogen løg, det er for meget. Bare salat, dressing, hummus, chili. Okay. Er I klar? Lad os se, hvad den kan. Wow. Smilla. Bro, den her er god. Der er også perfekt chili i. Vi kan ikke starte med den, men så god en her. Hvad sker der? Hummusen er meget saltet. Brød, det er meget sådan, den knækker meget. Den er god. Konsistensen gør den, wow. Ja, ikke? Den er god, ikke? Mm. Ja, den er god. Rigtig godt gjort. Det er kunst, det her ikke. Til gengæld så griser den lidt. Mm. Gør den ikke? Den sviner lidt. Men er det en god ting eller en dårlig ting? Jeg føler, det er en god ting. Ja, den. Så jo mere den sviger, så er der nok i, du ved, den mangler ikke noget. Så mangler den ikke noget, og det giver liv. Jeg bliver nødt til at spise det hele, tror jeg, den der. Jeg har flere. Nu er færdig, G. Er du færdig? Wow, hvad er det, du spiser den allerede? Vi har siddet der i 4 minutter. Reglerne er, at den, der har valgt kebabstedet, må ikke give point. Pris, 35 kroner. Det føler jeg, det er sådan en standardpris. Så prisen, den giver jeg 6 ud af 10. Den er ikke dyr. Den er... 7'er. Ja, pris, det er bare 9'er, jo. Det er 9'er. 35, det kan jeg, det har alle råd til. Smagen, den giver legit 9 ud af 10. Altså, jeg ved ikke, om den kunne være bedre. Smagen giver en 8'er, for den var god, man. Hvad kunne have gjort den bedre? Lidt løg. Smag 8,5. Smag 8,5. Hvad kunne være bedre? Som Anders sagde, løg, faktisk. Griseriet, den giver 8. Altså, den sviner der ud af. Ja, det giver den 9. Der giver du 9? Ja, jeg gør lige det. Jeg er 9'er. Der vil klaske som bros. Siger det som dig, sådan er det bare. Jeg skal ud og prøve. Hvor skal vi hen? Vi skal til Dudum Symfoni på Nørrebro. Jeg kender den, jeg har boet der. Har du boet der? Lige ved siden af. Altså. Jeg har nærmest boet på den. Så jeg ved faktisk, hvor god den også er. Oi. 4 Dudum med chili og hummus og minus tomat. Ja. Jeg tror, de har styr på det. Vi slår af lige i dag. Og Anders. Yes, tak for det. I lige måde. Pizza eller du? Så er der meget, gutter. Hvad tror jeg, han er kendt? Pizza eller du? Så er der fuld. Hedder du Russo for lige, gutter? Kom nu. Skal jeg tage det? Den er tung, mand. Den er god, den der. Brødet, det gør. Brødet 10 ud af 10. Brødet er rigtig godt, faktisk. Hvad har du valgt at putte i den? Er du hummus i? Minus tomat, og så ellers det hele. Det eneste, jeg har at sige, sådan her gør. Der må gerne være en lille smule mere dressing. Men den er god. Jeg ved godt, man ikke må snakke med mad i munden, men jeg elsker kebab. Du ved åbenbart ikke, hvad den koster. Nej, mand. Hvordan kan du ikke vide, hvad din egen kebab koster? Jamen, det ved jeg ikke. Okay, så giver jeg prisen 5. Fordi okay, du kan ikke fortælle mig, hvad den koster. Den koster cirka 40-50. Det ved man ikke jo. Så bare sig 5 for at være med den. Ja, hvor skal du blande dig? Ja, det er bare så, vi ved ikke, hvad prisen er. Prisen giver 6, fordi jeg ved ikke, hvad prisen er. Okay? Det er fejl inde på det der. Så det er 5'er. Der mangler lige lidt dressing, så den er bedre. Smagen giver 8, jeg synes, det smager godt. Ja. Smag giver 9. Ja.
Smagen. Den var god smagen. Ja, altså 8. Svineriet, den giver 6 også. Fordi den må gerne svine mere, mere dressing. Ja, okay. Mere dressing, okay. Godt? Svineriet giver 8, for det er rigtig mange lidt dressing. Det mangler lidt dressing, så godt. 6, 9, 8. 6, jeg finder ikke rigtig meget svineri nok til, at det skal ud. Så mere dressing i næste. Ja. Hvor skal vi hen? Vi skal til Divan. Divan? Ja, ja, ja. Ligger det langt væk fra, hvor du bor? Lokale oppe. Du kan ikke snakke om shawarma og kebab, når du kan smage Divan. Okay. Det kan jeg ikke. Vel, så er det godt, vi tager til Divan i dag. Det her, det er et must. Det, ja, ja. Det er en meget stor dag for dig, faktisk. Det er en stor dag for mig i dag, ja, det her. Ja, det er det faktisk. Vi har pizzabrød. Han bestiller inden. Ja, med kebab, og så skal der være hummus i. Og så selvfølgelig dressing, salat, og så lidt løg. Og så chili, og så lidt chili. Ikke tomat, minus tomat. Bare tøj til venstre. Det er Divan derinde. Og henter dem. Lad os se, hvad det kan. Lad os se, hvad det kan. Tak for det. Vi ses. Jeg ved godt, det tog lidt lang tid. Lige nu, der fører Mina kebab. Lige nu, der ligger din nummer 2. Så hvis den her ikke er bedre, så er det Ali, der vinder. Hvad synes du om brødet? Jeg synes ikke, det er godt. Det er bare en snack. Der er chili. Og der er også hummus. Og så er der også løg. Der er det hele minus tomat. Den er god, den her. Men, jeg vil gerne sige en ting. Ali, din vinder. Tak. Din vinder, Alis vinder. Det er Kan vi alle sammen blive enige om det? Ja, det kan jeg godt. Det er den bedste. Så har vi ikke mere at sige i dag. Men jeg kan bare... Tusind tak, fordi I så med derude. Vi ses i næste video. Okay, du kan spise meget. Hvordan kan du spise mere, Jack?